det er godt nok heller ikke mig. Jeg kom ned. Det kunne du lide. Hej Kim. Vi finder lige det gode vejr. Det er faktisk godt vejr. Det er fantastisk. Det er nu, når vi har taget hjelme af, kan vi også se det og mærke det. Ja. God. Og ikke noget sprøjt. Ikke noget. Wir schauen jetzt deiner Schwester zu. Ja, los cuatro juntos. Ja, va. Hey! Kom og drej, kom til skade. Hov! Der ligger en stav. Og så kommer Svane Junior. Hey! Svane Senior skal lige have rejst op, der går lidt tid med det. Og nu har han fået rejst op og kommer nu i vild fart ned mod hoppet. Hey! Nydeligt kontrolleret hop. Svane Junior. Skal vi se, om han får luft under vingerne? Hop så! Hop så! Så kommer Kjell Larsen. Hop så! Skal vi se den næste. Der er lidt stille på bakken nu. Der er ved at blive taget mod til sig. Jeg tror,
Og det er Kim Svane, der nu kommer. Svane Jul Senior. Kommer og laver lidt lækkerier. En flyvende hollænder med en dansker bagefter. Vi kan klippes fra, ikke? Så kommer Svane Junior. En ren amerikaner med en flot landing. Smukt. Jeg tror, det er Ken Larsen, der kan lige krydse der. Hopsa. Øj. Det kører fantastisk. Den første var god nok. Mange knapper, hva'? Vi gider ikke optage noget, der ikke kan lægges på Facebook. Nej, nej. Sidste dag er det nu lykkedes Jesper at overhale sin far på vægten. Og hvem er hende lille tykke pige med der? Nå, det er Kenneth, undskyld.